Jeg hedder Andy. Min baggrund er ventilationstekniker igennem flere år ved et stort teknikhus. Jeg har en uddannelse som energikonsulent og en tidligere uddannelse som VVS-montør. Mange af de spørger, om det sviner at få renset ventilationsanlæg. Vi har professionelt udstyr med sådan en stor støvsuger her, som bliver koblet på. Den suger alt skidt og støv ud, så det sviner ikke i boligen. Det er meget minimalt. Vi kobler den altid på som det første, inden vi går i gang med at pille ventiler ned og rengøre dem. Fordi så er vi sikre på, at det støv og skidt, der må sidde der, det suger den ud, i stedet for at det kommer ned i boligen. Det er så her, vi sætter vores støvsuger på, som vi gør, inden vi går i gang med noget andet. Fordi så er vi koblet på både ind og ud, så er vi fri for, at det støver ind i boligen, når vi piller ventilerne ud. Den her tager det hele inden. Vi skal ikke have en slange ind igennem boligen, når vi gør det på den her måde. Det gør det lidt mere komfortabelt for beboerne. Nu har vi fået sug på anlægget, så kan vi godt begynde at pille ventilerne ud, for nu er vi sikre på, at skidtet kommer væk, i stedet for at det drysser ned i rummet. Her ses jo tydeligt, hvor meget skidt der kommer rundt. Det er jo det skidt, du er inde under, så det er jo væsentligt at få det væk, så du får et ordentligt indeklima. Men jeg sætter lige proppen i. Nu har vi jo sat vores suger på, og var i gang med at sætte propper i lige der for, at vi skal suge alt skidtet ud, så det ikke kommer rundt i boligen. Men du ser her, kan man jo virkelig se, hvor meget sug der er på. Det resulterer selvfølgelig i, at vi får alt skidtet ud, når vi kører kosten i, og det ikke sviner ned i boligen. Så du vil ikke kunne se, at vi er været her, når vi er færdige, medmindre at det er rent og sundt.